Hej og velkommen til. Det er efterhånden blevet til en del videoer her på kanalen, og der er mange, der har spurgt, om det efterhånden ikke er ved at være tid til at vise mit sande ansigt, eller hvem jeg er, manden bag videoerne, manden bag kanalen, så at sige. Og det kan jeg da godt, altså jeg er ikke meget for hemmelighedskræmmeri, så selvfølgelig vil jeg vise mit sande jeg. Så det vil jeg gøre i den her video. Og det er faktisk så heldig, at jeg lige har været nede og få taget et nyt pasfoto. Jeg skal nemlig til Nordkorea og besøge fætter Kim, eller raketmanden, som de også kalder ham. Han siger, at han vil give en bajer, så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Også bare komme lidt ud. Altså, jeg gror fast herhjemme. Men ja, jeg fik taget et nyt pasfoto. Jeg skal lige se, om jeg kan finde det frem fra gemmerne her. Yes, der var det. Så sådan ser jeg ud. Ja, jeg kan da godt se nu, at jeg skulle have kørt en kamp igennem håret, inden jeg kom ned til fotografen. Men min sweater er nice, synes jeg. Den kan jeg godt lide. Men sådan ser jeg ud. Så jeg vil smutte for nu. Jeg skal til Nordkorea. Så kan du have det godt. Og hvis du ikke allerede abonnerer på kanalen, så husk at gøre det nu. Der er masser af godt indhold eller content. Det hedder det vist nu til dags. Ja, jeg kalder det indhold, men husk at abonnere, eventuelt tryk på tommelfingeren her, og så ses vi snart igen. Moin. Wow, det er da frygteligt, jeg skal tvinges til at ryge has og få lussinger. Du slår da hårdt. Ej, du må ikke slå i tændingen. Åh, jeg er da skæv. Det er da en værre skandal med den cocktail af has og lussinger. Nu får far snart æderen på. Åh, de fordømte lussinger, de bliver ved med at flyve op på fars kinder. Nu skal far snart have noget at æde. Åh, jeg er da skæv. Nu er far i en drømmeverden.